Som et led i Aktionsuge 19, der blandt andet byder på filmfremvisninger, koncert, gadefest og debat, var der i dag demonstration mod gentrificering. Gentrificering er den proces, der sker, når et område i byen gøres mere attraktiv for højere sociale lag og kommercielle institutioner. Og at der derved skabes grobund for f.eks. højere husleje, samt en øget kommercialisering af byrummet med et svækket lokalt præg til følge. Dagens demonstrationsparoler tog ikke mindst udgangspunkt i den problematik, og i indkaldelsen lød det blandt andet. Vi kræver billige boliger, plads til mangfoldighed. Og vi vil bevare vores lokalområder. Desuden står der i begrundelsen for demonstrationen. Alt imens denne stigende hjemløshed blandt unge studerende vokser, eksploderer antallet af unge arbejdsløse, som hungrer efter jobs at få. Jobs, som ikke er der. Dette er slemt nok i forvejen, men ikke nok med det. Samtidig advarer sammenslutningen af private udlejere imod at leje boliger ud til unge på kontanthjælp, da deres økonomi er for skrøbelig. Dette sker samtidig med, at den såkaldte røde regering har skåret ned på unges kontanthjælp, så de nu får en endnu mere skrøbelig økonomi, og dermed endnu sværere ved at få sig et sted at bo, der i hvert fald er til at betale. Ud fra Jagtvej 155B tog en gruppe konsekvensen ved en overraskelsesaktion at erklære adressen for besat. En del af demonstrationen sluttede sig til. Politiet, der ellers havde holdt demonstrationen i en kørende kniptangsmanøvre, måtte se sig taget på sengen. Mega stødig aktion, men det synes jeg, at man skal lykkes med folk på, at mega svedet. Men hvis man ikke lige er på direkte aktion i dag, så kan vi fortsætte med demovognen ned til Folkets Park, hvor vi chiller og hygger i aften solen. Senere fik politiet tilkaldt forstærkning, men til trods for at kunne matche besætterne i antal op til flere gange, opgav de i denne omgang af Røde Huset. Til stor jubel for både besættere og tilskuere kan huset indtil videre tages i brug som fristed.